Plantematerialet kommer ned i gennem koen, og derinde der begynder det ligesom at gære. Det bobler ud, og så kommer det ud igen. Det, der kommer ud her, det har en luftart, der hedder metan. Ja, vi har jo målt metan på rigtig, rigtig mange køer. Vi har fundet ud af, at ca. 20% af variationen i metanudskillelse skyldes deres slægtskab. Det vil sige, at vi til næste generation, så kan vi finde tyre, hvis afkom giver mindre metan.